Nu skal det handle om en lumsk sygdom, som hver 10. kvinde i Danmark lider af, men som de færreste rent faktisk kender til. Og derfor så Rådhuspladsen sådan her ud for et par timer siden. Rigtig hjertelig velkommen til! En international demonstration fandt i dag sted for at sætte fokus på sygdommen endometriose. Fokus. For mig er det vigtigt, at der bliver sat fokus på, hvor svært det er at leve med det her. På Rådhuspladsen blev der delt påskeliljer ud, og de havde en helt bestemt betydning. En påskelilje per operation. Jeg har 7. Mit vedkommende er det 1 gang. Jeg har fået 2. Og jeg har fået 3. Jeg er blevet opereret 2 gange. Måske ser de ikke ud af mange, men ikke desto mindre står de sammen for at skabe opmærksomhed og råbe politikerne op. Mere fokus på, at der bliver forsket i den, at man kan finde en forklaring på, hvad er det, der sker, hvorfor er det, kvinder får den her sygdom, og hvordan kan man hjælpe med det, hvordan bliver det respekteret. Der er ikke ret mange, der kender til det, så vi skal have fokus på det, så vi kan få noget hjælp. Ja, og en, der ikke kendte til den her sygdom, før hun fik den konstateret sidste år, hun sidder her ved siden af mig. Simin Jern, velkommen til dig. Tak skal du have. Hvor mange år gik der egentlig, før du fandt ud af, hvad du fejlede? Jamen, jeg tror, der er gået 10-12 år, for jeg har jo bare vendet mig til at have sindssyge mavesmerter, når jeg har menstruation. Også imellem menstruationerne, og når jeg har henvendt mig til min læge og nærmest brudt sammen over, at jeg kan forstå, hvorfor det gør så ondt, så har hun bare sagt, jamen det er der nogen, der har. Du skal bare spise nogle smertestillende piller. Så jeg har bare sådan tænkt, det er jo bare meget normalt. Så hvor langt tilbage kan du huske, at du har døjet med det? Jamen, jeg kan mindst 12 år i hvert fald, men de senere år, da det bare blevet værre og værre, hvor det har fra at være kramper og lidt ondt i maven, hvor det også har været i bagdelen, hvor jeg nærmest ikke kunne sidde ned i for længe af gangen og skulle have varmepuder, og den første dag bare skulle ligge mig ned, fordi det gjorde simpelthen bare så ondt, så jeg har stået i alle mulige mærkelige krigszoner rundt omkring i verden og har haft de vildeste smerter, og ville ikke kunne stå op, hvis ikke jeg havde spist nogle smertestillende piller. Men igen, bare tænkt, men sådan er det bare. Og en af gangene, der fik jeg faktisk, for 1,5 år siden, fik jeg en meget, meget kraftig blødning mellem mine menstruationer. Og der tænker jeg, der er et eller andet galt. Altså, man bliver jo lidt bekymret, ikke? Og jeg gik op til lægen, og hun sagde, er du stresset i øjeblikket? Ej, så, ja. Det var ligesom beskeden. Men hvordan fandt du så ud af, at det var endometriose, som du kæmpede mod? Jamen, som du nævnte indledningsvis, jeg havde jo aldrig hørt om det her ord endometriose. Og det, der sker, det er, at i marts måned sidste år, der er jeg i Afghanistan og får nogle voldsomme mavesmerter. Og det ender med, at jeg nærmest ikke kan gå. Og så tror de, det er blindtarmen, så tror de, det er infektion af nyresten. Jeg flyver så hjem til Danmark som planlagt og kommer op til min læge, og så får jeg en henvisning til en gynekolog og ultralydsscanning. Og så kommer jeg til ultralydsscanning med min kuffert, fordi jeg er på vej til London for at dække Margaret Thatchers begravelse. Og der ser lægen altså, at der er en cyste på en 4-5 cm. Men han siger, at det er ikke cancer. Så jeg tænker, puha, så er det ikke noget underartet. Jeg kan jo godt flyve til London. Men det, der sker i London, det er, at jeg begynder at få rigtig, rigtig kraftige mavesmerter. Og min chef ringer og spørger, om jeg kan tage til Boston for at dække et angreb, der lige er sket der. Og hvor jeg så må sige, prøv at høre, jeg har vildt mange smerter. Og jeg ringer så til min læge tidligt om morgenen, 2 timer inden jeg skal flyve. Og hun siger, jeg synes ikke, det er en god idé, du skal flyve, fordi hvad nu, hvis den der cyste springer? Ja. Så kan det være, der sker et eller andet. Og det ender så med, at min chef må trække i bremsen, fordi det kan jeg ikke finde ud af. Jeg bliver ved med at sige, men jeg kan godt tage afsted. Og så har jeg tænkt mig at gøre det, så siger han, prøv at høre, undskyld, hvad sagde din læge egentlig? Jamen, hun sagde faktisk, at hvis nu jeg havde været i Danmark lige nu, så ville hun gerne have mig ind på akutafdelingen. Og så sagde han, Simi, du skal ikke til Boston. Jo, jeg skal, fordi... Og så var han sådan, stop lige en gang, dit helbred er det vigtigste. Og jeg kunne sidde og tænke, hvordan i helvede kunne jeg ikke selv trække i bremsen, og jeg kunne se, at det her det var ret alvorligt. Og så fløj jeg jo hjem med det næste fly og kom ind til min læge og hasteindlagt på Ride, hvor jeg blev tjekket af flere læger. Og så lige pludselig så var jeg på operationsbordet meget, meget chokeret og forvirret over, hvad det var, der foregik. Og der var der en sød læge, der sagde, jeg tror ikke, det er en cyste, jeg tror, du lider af noget, der hedder endometriose. Og jeg kan huske, at jeg kiggede på mig og sagde, hvad for noget? Og jeg tænkte, er det bedre end en cyste? Jeg var meget, meget forvirret og stresset. Og så viste det sig over, at han havde ret. Han er en af de førende i Danmark inden for endometriose. Og jeg var i trygge hænder og kom igennem en operation. Og fik så at vide, at jeg nok skulle igennem endnu en. Og det var jeg så i november måned. Så jeg har været igennem 2 operationer. Så du er simpelthen blevet opereret 2 gange inden for det seneste år. Ja. Men hvad har det så betydet for dig at få den her diagnose? Jamen, det har jo bare sat tingene på plads, ikke? Det har sat tingene på plads i forhold til, at jeg nu har fået en forklaring på, hvorfor det har gjort så ondt. Og så har jeg haft menstruation nogle gange efter operationerne, hvor det ikke har gjort ondt. Hvor jeg har sådan tænkt, gud, kan man have menstruation, uden at man har mavekramper, uden at man er helt ude af den? Og så selvfølgelig en anden ting, fordi endometriose, det er jo ikke kun mavesmerter eller kvinder, der bliver trætte og ikke kan gå på arbejde et par gange om måneden. Det handler også om fertilitet. Det går ud over fertiliteten. Og rigtig mange kvinder, som vælger først at blive gravide, når de er lidt oppe i årene, finder ud af, at de lider af endometriose, når de ikke kan blive gravide. Og det var også det, lægen sagde til mig. Hvad har du tænkt dig med hensyn til børn? Og jeg lå der og tænkte,
Det har jeg ikke taget stilling til. Jamen søde, det skal du tage stilling til, fordi du er ikke 28 længere, men du er heldigvis heller ikke 38. Og det havde han jo fuldstændig ret i, så det har lige pludselig også sat nogle helt nye tanker i gang op i mit hoved i forhold til at tage stilling til nogle ting, fordi jeg lider af den her sygdom. Ja. Så der er nogle tanker, der skal tænkes hen over den nærmeste fremtid her. Jeg kender jo dig som sådan meget privat korrespondent, går meget op i dit arbejde, fortæller ikke så meget om dit privatliv. Hvad får dig til at sidde og tale om underliv her og foran en hel masse seere? Ja, og det har også været en stor beslutning, men jeg sad nærmest allerede i sengen på Riget og var meget, meget forarvet over, da jeg fandt ud af, at der er så mange kvinder, der lider af det her, og tænkte, jeg bliver simpelthen nødt til at skabe opmærksomhed omkring det her, hvor en veninde så sagde, tag det nu roligt, nu skal du lige selv komme over det her, inden du begynder at redde resten af verden. Og den beslutning har simpelthen ligget og luret op i mit hoved, så tænkte jeg bliver nødt til at stå frem, fordi hvis jeg kan gøre, at der kommer en lille smule opmærksomhed omkring en sygdom, som hverken lægerne ved særlig meget om, eller mange af mine veninder anede ikke, hvad det er for noget. Det betyder, at der ikke er særlig mange, der ved, hvad det egentlig er for noget, hvilke konsekvenser det egentlig også har. Og hvis der er en, der sidder hjemme i stuen i dag og ser med og tænker, jeg skal til lægen, fordi jeg har vildt mange menstruationssmerter, og hun kan få en diagnose, jamen, så har jeg opnået, hvad jeg gerne vil. Altså få skabt lidt mere opmærksomhed omkring den her sygdom, som jo rammer næsten hver 10. danske kvinde. Ja, det er jo vildt mange. Ja. Nu har du i hvert fald sagt dine ord. Tak fordi du kom og delte historien. Og bliv lige hængende, fordi vi har faktisk en overlæge, der ved rigtig meget om sygdommen, der står klar hernede. Og nu kan jeg sige velkommen til dig. Thor Dalsgaard. Thor, hvis det skal være helt rigtigt, ikke? Du er overlæge på Rigshospitalet. Faktisk så opererede du Simi. Og prøv lige at fortælle os, hvordan kan det være, at den her sygdom den er så svær at opdage, både for os kvinder, men også for læger? Det er det, fordi det er en skjult sygdom. Den foregår inde i maven, og kvinderne ser jo sunde og raske ud, så man kan ikke se det på dem. Og den er rigtig vanskelig at opdage. Og vi har faktisk, eller du har lavet et par billeder til os her, som de ser lidt barske ud. Men det her, det første billede. Det er jo et billede fra en kikkertoperation hos en kvinde, der er helt sund og rask. Vinder jeg det rigtigt? Du vinder det helt rigtigt. Det er godt. Du kigger op fra navlen ned på underlivet indvendigt. Ja. Du har en fin lyserød livmoder med en glat og blank overflade og fine hvide æggestokke og lyserøde, slanke æggeledere. Der er masser af plads bag ved livmoderen, tarmen er langt væk. Der er plads foran, blæren er langt væk. Så langt, så godt. Så har vi også et billede her. Og nu skal du også sige, er det så også rigtigt, jeg vinder det her? Du vinder det også fuldstændig rigtigt. Det er godt. Det er livmoderen her. Det ser jo helt anderledes ud, det her. Ja. Her er anatomien ikke helt som den skal være i bogen, fordi her er det hele fuldstændig klistret fast til hinanden, for det er svær endometriose. Livmoderen ligger her, men nu er tarmen pludselig klistret fast op til livmoderen. Der er masser af arvæv imellem tarm og livmoder. Æggelederne er klistret fast ned i det hele her. Der er formentlig også en syste på den ene æggestok, og æggestokken er også klistret fast. Nogle gange så klistrer æggestokken sig fast til hinanden med det, der så poetisk hedder kissing ovaries. Meget apropos i dag. Ja. Hvad er konsekvensen? Hvordan har en kvinde det, der har et underliv, der ser sådan her ud? Altså hun vil have voldsomme akutte smerter, når hun har menstruation. Hun vil også have kroniske smerter. Hun vil have smerter ved samleje. Hvis hun er uheldig, vil hun have endometriose, der vokser ind i tarmen og klemmer af fra tarmen, som gør, at man må fjerne et stykke af tarmen eller et stykke af blæren, fordi det vokser ind der. Mm. Hvad er dit bedste råd så til kvinder, som går derhjemme og har nogle af de her symptomer? Altså hvis en kvinde har voldsomme menstruationssmerter, smerter, der gør, at det påvirker hendes daglige gøremål, eller hun næsten altid må sætte til smertestillende, så skal hun snakke med sin praktiserende læge. Og hvis hun er ung, så synes jeg, at man i første gang skal prøve at behandle med p-piller. Hvordan hjælper det? P-piller, altså endometriosen lever af kvindens østrogen. Så hvis man undertrykker østrogenet, så hjælper det på sygdommen. Og der er p-piller det mest effektive middel. Og man skal helst tage det, som vi kalder long cycle, altså at man tager flere pakker i træk og kun bløder hver 3. måned. Så man simpelthen hopper menstruationerne over og dermed ikke får smerterne? Lige præcis. Ja. Det reducerer nemlig smerterne. Hvis hun ikke kan tåle p-piller, kan man også prøve en hormonspiral. Ja. Og hvis det så ikke hjælper, hvis smerterne bliver ved eller progrederer over tid, så vil jeg helt klart anbefale, at hun bliver henvist til en gynækolog. Eller gerne til et af vores endometriosecentre. Vi har et center på Skejby, der tager sig af patienter i Vestdanmark, og et center på Rigshospitalet, der tager sig af patienter i Østdanmark. Så der er hjælp at hente, også selvom man skal gå til lægen mange gange, som Sividjan altså måtte. Nu har I hvert fald været med til at kaste lidt lys over emnet her. Tak fordi du også kom. Det var slet.